Jeg starter nu. Ja, det gør vi. Vi skal lave en challenge-video, hvor hun havde glemt, Jon der havde glemt sin tandbørste, så vi spiser det bare i stedet for. Og jeg har lavet et eller andet dressing med mayonnaise, ketchup, Thousand Island, brun kulør, kinesisk sojasauce, basilikumsolie, kold kartoffelsalat, smør og en fiskeolie, sådan en pille hedder det. Og hvad fanden er det? Og så har jeg puttet paprika i, og chili, og basilikum, og dild. Så tror jeg ikke, jeg putter med i. Og nu skal vi så spise det. Okay, jeg tror kun, vi skal have en ske. I kan prøve at se, hvordan det ser ud. Det er faktisk sådan lidt green ud. Se. Så kan det ikke også noget. Ej, jeg spiller se. Nej. Okay. Se. Nej. Jeg spiller. Det er klamt. Okay, tager en ske. Og jeg gider ikke din med. Okay, Hvor meget tager vi? Sådan her. Vi tager en ske. Det der, det er fint. Okay. Og vi har vand med, hvis vi nu skal kaste op. Okay. Ej, jeg tør ikke det. Okay. Og vi har også taget, og vi har puttet restepudding i. Så har vi taget, det er sådan noget. Jeg spiller. Og så har jeg taget, har også taget salt i. Og jeg har puttet mere i, det ved jeg. Sådan noget stegemargarine, flydende smør eller noget. Meget har du lige proppet i? Rigtig meget. Over det hele af. Har du ikke også proppet creme fraiche i? Jo, creme fraiche har jeg også puttet i. Ej, jeg tager fandme ikke til det. Det var mere end mig. Eller mindre. Sådan der, det passer det. Okay, 1, 2, 3. Jeg tager ikke! Nej, 3. Nå, godt. Okay. Ej, jeg tager fandme. Er du klar? Okay, skål. Ej, hvor lang tid har vi brugt? 2 minutter. Okay. 1, 2, 3. Vi gør det på samme tid. Okay, vi kigger på hinanden. Ej, så spiller du på mig. Det er sådan mega godt. Okay, klar. 1, 2, 3. Vand! Fy for helvede. Jeg kan ikke trække vejret. Ej, væk. Nej, det gjorde det ikke bedre. Ej, jeg skal nok lige have lidt. Det var jo også challenge-video. Men jeg håber, I har underholdt jer med den. Ja. Sig farvel herfra, Line. Farvel. Swag Yulo. Er det den der?